Nå, men der synes du så, det gik. Hvordan gik det, synes du? Ja, jeg synes, det gik rigtig godt. Ja. Du scorede det første mål der. Ja. Ja. Har du scoret mange mål i turneringen? Nej, det er det første, jeg har scoret i turneringen. Ej, og det fik så stor betydning, hva'? Det var fantastisk. Det var dejligt. Ja. Hvem skal I møde næste gang? Har du tænkt på det? Nej, det har jeg ikke kigget på. Jeg synes, det var en flot indsats, I havde der, ikke også, ikke? Hvad? Hvem? Ja, det er svært, vi går lige hen. Stop! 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 Stop!